Ja. Den her installation er introduktionen til udstillingen her på Palæfløjen. Og det har vi valgt at gøre, fordi vi synes, at i det her rum, der kan man lige nå at blive helt stille og forhåbentlig sætte sig ned her og få en sanseoplevelse og lige få lidt ro på, inden man går ind i selve udstillingen. Det er en installation, der er sort og hvid, og det har vi valgt for, ligesom for det første, at man renser øjnene, men også fordi det rummer ligesom hver ende af spektret, det er store kontraster, og vi synes, at den her udstilling handler meget om om kontraster, det handler om de helt store størrelser, det handler om livet og døden, det handler om mikrokosmos og makrokosmos, og så handler det om alt det indimellem. Og jeg tror, vi synes, at det er en meget god intro at komme ind her, at man lige får en lille smule ro og kan nyde fuglen og se, om man kan få nogle billeder på nethinden. Og så er det sådan et barndomsminde i virkeligheden også, at man ligger i sin seng, eller man ligger bag en bil og ser lyset skifte og lege med skyggerne, for mig i hvert fald. Den skønhed, der ligger i det, at man giver sig selv lov til at nyde tingene, lige det, der er lige omkring en, i det nu, man er i. Ja, og her er så nogle hænder, i, man kan ane lyset igennem på hænderne. Så kan man tage lommelygten, og så kan man lyse på dem, og så kan man se, hvad der sker. Der kommer nogle meget fine skygger på pladen bagved, og det er en skitse til en altertavle, jeg er ved at arbejde på. Og hernede er der en glasskulptur, og den må tale for sig selv. Og herfra går vi så fra lys og skygge ind i lyset med alle farverne, hvor Helge har sine billeder udstillet i det første rum, og udstillingen fortsætter så ned igennem bygningen. Vi skal nu høre om udstillingen her på Palæfløjen, hvor Helge Nordstrøm og Christella Bamford har temaet fra øje til hånd til øje. Og Helge, hvad er det, I vil vise med den udstilling her? Ja, det er jo et stort spørgsmål, fordi vi synes jo lidt, at det er en udstilling, der er lidt ligesom en kort historie om næsten alting. Så der er rigtig mange elementer med, og det kan man jo snakke om. Men vi er helt ude i verdensrummet, og vi er helt nede i de små bestanddele, og vi er i hverdagslivets mange foretagelser. Så vi har begge to både, hvad skal man sige, arbejdet med fra skitseplanet og op til de store udsmykninger. Så det er meget sådan, det er en udstilling, der har en stor spændvidde. Ja, fordi det kan vi jo heller ikke helt komme udenom, fordi I står jo også som nogle af dem, der har været med til at udsmykke Rostorv, og nogle af de ting vil vi også tale lidt om her. Men hvis vi nu skal starte med det, du står med her. Ja, det første rum, hvor jeg så er alene, efter vi er kommet fra den installationen, der har jeg taget nogle forskellige ting med herind. Blandt andet nogle små skitser, som har nogle af de elementer, som udstillingen og det arbejde, jeg har med, indeholder. Og der er både sådan nogle citater fra forskellige steder fra, og der er min egen streg og min egen figur som blandet et mix, og det vil man kunne genkende rundt omkring i billederne og i malerierne. Og så har jeg arbejdet op fra de små tustegninger til sådan lidt større papirarbejde, hvor jeg har eksperimenteret med, hvad papiret kan. Og det er de nye ting, jeg har med hernede. Det er meget det papirarbejde. Og der har jeg jo haft papiret liggende i vand, så suge vand, og så er der en akvarelteknik, og jeg har trykt på dem, sådan en monotypi-teknik, og jeg har gjort rigtig mange forskellige ting med det her papir. Og så har jeg så rundt omkring i udstillingen sat nogle små ordbilleder, nogle små kort, nogle korte tekster, som er indrammet, som faktisk også kan købe, men som alle sammen har en eller anden form for eksistentiel betydning, eller det er nogle iagttagelser fra sådan, hvordan livet som udspiller sig i al almindelighed.
Og der kan jeg lige læse det første, og det var lige sådan en påminder til os selv, eller til mig selv. Og så er jeg så skrevet her til det billede her, sommerfugl. En hvid sommerfugl satte sig på min pande. Jeg så den i spejlet på badeværelset, mens jeg tænkte på, at jeg burde arbejde i stedet for at flakse. Og det er jo igennem de 4 måneder op til her, hvor man jo har skulle kive sig selv nakkehårene for at få lavet alt det her. Spændende. Hvordan får du inspiration til at lave sådan nogle ting? Jamen, jeg lavede 50 af de her papirbilleder, og så valgte jeg 20 ud. Der var en helt en anden, der ikke var færdig, viste sig. Og så har jeg valgt så 14 ud til den her udstilling. Så der har jeg så kunne prøve mange forskellige ting undervejs, så man kan også se, hvordan de udvikler sig fra sådan meget let anslag til lidt mere malerisk. Ikke? Og der er jo selvfølgelig forsøgt at efterlade nogen så rent som muligt. Ikke? Så det er noget, der vokser ud af arbejdet, og de ting, man går sådan og ser i sit liv. Ikke? Hvis vi nu går fra det lette og over til de kraftige farver der, hvad vil du så ligesom udtrykke med det? Ja, det er meget godt set, ikke? Altså, det er jo et billede, der sådan set tager afsæt i den der lidt mere, hvad skal man sige, lette ting i papirbillederne. Og det der billede, det er et, jeg har malet sammen med Lille My fra Mumitrollene, som kom på besøg en dag, jeg stod i mit atelier. Så lavede vi det her billede sammen. Så det er sådan et meget hurtigt angreb, som er båret af bevægelsen og lejen og sådan noget. Ikke? Og det er 2 figurer, der taler med hinanden. Jeg vil helst ikke sige for meget om, hvad det handler om, for det må man selv stå og finde ud af. Men det hedder Jeg er anderledes, okay. Ja. Og det bevæger sig så den vej over til et mere tungt billede, hvor jeg har brugt rigtig lang tid på at stå og arbejde tekturelt i overfladen og lave dybde og sådan noget. Og så er de sidste 10 sekunder, der knaldede jeg det røde træ ind for at lave en kontrast ind i billedet. Så det også fik lidt en lethed, selvom det er et relativt tungt billede. Men det er som i vilje, det hænger ned i enden, så man får hele bevægelsen fra det lette ned til det tunge. Og midten, der hænger et maleri fra Ros Torv, som er et originalmaleri fra udsmykningen på parkeringshuset i Ros Torv. Og det er jo noget af det, der er sket i den her udstilling, det er, at vi har kombineret ting, som vi ikke har set før. Blandt andet fordi rummene er så store og flotte, så der er mulighed for det, men også fordi, derfor. Vi har simpelthen ikke kunne se tingene sammen før. Så der er opstået nogle nye sjove ting. Nu siger du selv fra Ros Torv. Hvad vil du udtrykke med det der så? Jamen det der er et billede, der hedder Kloden, og det er fra den orange etage med et tema, der hedder Rejsen. Og man kan sige, at mange af de temaer fra Ros Torv, der er passionen og rejsen og mødet og forvandlingen. De er jo også indholdt her i udstillingen på forskellige måder, fordi den handler som sagt næsten altid. Og det der billede, det er så vores allesammens klode, hvor jeg så har indlagt forskellige rejser fra menneskehedens historie. Der er Silkerute, og der er turene til Amerika, og der er rejser over Sibirien, og der er forskellige fartøjer, et rumskib og en oksekære, og der er en ridder, der har været hele vejen rundt om jorden efter sin udkårende, som jo i øvrigt også hænger inde på Ros Torv. Og så er der en formandende pegefinger om, at vi skal passe lidt bedre på det hele. Så er der en masse små kloder, uger og forskellige ting, fordi den etage, der havde jeg den form, cirklen, som sådan gennemgående ting. Så det er det. Hvad er ideen med de der fuglekasser? Jamen, de her fuglekasser er en del af en fugleby, som vi er ved at lave ude i vores nærheden af vores kulturpark og vores atelier ude i Lejre. Og vi har Trovbyen. Vi skal have 100 af sådan nogle kasser op, hvor fuglene skal bo, og der skal jeg være borgmester. Og så havde jeg tænkt mig, at samtidig så havde vi sådan en idé om, at den her udstilling, den skulle hele vejen rundt om sanserne. Så der er også noget til øret her, ikke? Og inde i kasserne er der forskellige lyde, som har en relation til, hvad der ellers sker her, og til de små tekster, der hænger ovenover. Og her der er det altså en galning, der har taget bo, som er snakker om, at tiden skrider, og det kan føles ubehageligt. Okay. Hvad siger de andre? Den her kasse hænger under en lille tekst, der handler om et birketræ, hvor spætterne har lavet huller, så det er et slags højhus. Og de har alle sammen lavet spor for eftertiden, og det gør vi alle sammen på den ene eller den anden måde. Og herinde, der er noget, som er lidt mystisk. Man kan ikke helt høre, hvad det er, om det er en fugl, der flakser med vingerne, eller om det er en mand, der ligger og ruller sig i støvet og har ondt i maven, eller hvad det er. Man kan ikke rigtig høre det. Vi kan jo fortsætte ind i udstillingen.
I det næste rum har Christella en skulpturel installation, hun har lavet med udgangspunkt i Ros Torv, og der hænger også nogle malerier fra udsmykningen på Ros Torv. Christella, du var også med ved udsmykningen af Ros Torv, og du havde fået til opgave at tage den røde afdeling, og dit emne det var passion. Hvordan har du illustreret det? Ja, det er jo svært at illustrere, fordi passionen jo er noget, vi oplever. Og hvordan illustrerer man det, man oplever? Så jeg har valgt at dele min udsmykning op i to afdelinger. To temaer, hvor de fire paneler her er sådan set bærende fra de andre etager. For jeg synes jo, at passionen er det, der bærer livet. Får os til at handle og gøre ting. Så det synes jeg var... Kunne jeg tænke mig, at den ligesom skulle bære det her år. Det er mødet og visionen. Det er forvandlingen. Det er rejsen. Og det er drømmen, og det er rejsen. Og drømmen er jo en af helligste etager. Men det her, der er det illustreret ved rum. Altså billeder fra NASA's hjemmeside faktisk, som jeg har manipuleret sammen med nogle astrologiske charts. Og faktisk, hvis man kan høre det, så er lyden herinde i installationen også ude fra rummet. Det er nogle lyde, som er forskellige planeters... jeg ved ikke, hvordan de har gjort det, men de har jo optaget nogle... når solar og vindene rammer de forskellige planeter. Og den lyd har jeg lagt ind, fordi jeg synes, det er så kæmpestort, at jeg ikke fatter det. Og så i modsætning til det her over, som er et panel, der... med molekylestrukturer, og der har jeg valgt at bruge dopamin-molekyle, som er det stof, man frigiver, når man er forelsket, så tænker jeg, det passer meget fint til det her tema. Herover de tre andre paneler, der er herover, er sanseapparatet, vi har som mennesker, og det har jeg valgt, fordi det er jo gennem vores sanser, at vi oplever. Og her er det så høresansen, og det er vores øreknogler, faktisk, jeg har forstørret op her. Jeg synes, det ligner nogle dansere. Hun står ligesom så fint der. Men det er faktisk en knogle inde i vores øre, så det er musik og en hjerterytme, der ligger inde i. Det her, det er smagssanserne. Smags og dufte. Der er appelsiner og citroner og blomster, og så er der en skitsering af, hvordan vores smagsløg ser ud. Og den sidste herover er se- og følesansen, og der er hænder og øjne. Og den har vi jo lavet også, kan man sige, som tema for udstillingen her, har vi brugt det billede der. Fordi det jo netop er vores sanseapparat. Man kan se, der er en irisanalyse der ligger, og så er der mine hænder blandt andet. Og så er der en stor hånd. Og så er der ligesom nogle ribben, fordi det er ligesom der, vi trækker vejret, synes jeg, det er vores... som er også lavet af nogle hænder, faktisk. Så er der noget falder fra nogle bryster og sådan noget. Så man kan ligesom sige, at der er forhåbentlig kommer man hele vejen omkring, hvad passionen, hvad det er at være passioneret. Ja. Hvad er din idé med, at du har valgt det der tema til udsmykning? Passionen? Ja. Jamen det er faktisk noget, jeg har valgt. Vi har lavet en masse brainstorm på, inden vi gik i gang med udstillingen, for at lave en struktur, fordi der var så mange etager. Der var faktisk 6 etager, og vi skulle på en eller anden måde lave en struktur i det, og også hjælpe folk lidt med at kunne finde rundt ude på parkeringsområdet, så man forhåbentlig ligesom kunne finde sin bil igen, når man har været inde og handle. Så vi har bare valgt nogle temaer, vi kunne tænke os at arbejde med, brainstormet en masse og lagt farver og temaer sammen. Så derfor endte vi med rød og passionen sammen. Og så valgte jeg den. Ja, og så er der lige her noget helt andet. Man kan sige, at det, der binder det her sammen, er jo den røde farve, men det er egentlig ikke derfor, det er lavet sådan her. Jeg har lavet 2 skulpturer til den her udstilling, og der har jeg givet mig selv en udfordring, både at lave noget teknisk nyt og noget tematisk anderledes, end jeg plejer at arbejde med. Og den her skulptur, den hedder Den bid af kagen, har jeg ikke bedt om. Og det kan man jo så lægge i, hvad man vil. Det er jo lidt med, at man får jo ikke altid det, man ønsker sig. Men ja. Hvordan er den blevet til?
Hvordan er det blevet til? Ja, det er en meget besværlig proces. Det er en støbt glasskulptur, og det er for mig noget nyt, helt teknisk, noget, en ny teknik at støbe så store ting i glas. Men det har været rigtig spændende, og det er forhåbentlig bare den første i en serie med støbte glasting. Og så er den ellers sat sammen af beton og glas og metal. Ja, forskelligt. Ja, og den, ja. Ja, så har jeg hende her. Og den hedder, er hun så kold i røven? Ja, den kunne jeg tale længe om, men den må, tror jeg må tale om for sig selv lidt. Men den er jo også lavet af beton og glas, primært, og lidt metal. Og det har været en rigtig spændende udfordring at gå ud, springe ud i nogle nye materialer på den måde. Jeg har gjort den gang for mange, mange år siden, så jeg føler lidt, at jeg kommer tilbage. Til hvad vil det sige at arbejde i glas, som du gør der? Jamen det er jo her, der er det bare glas, der er færdigt lavet glas, kan man sige, jeg har brugt, hvor den anden er støbt i glas. Her der har jeg, det kan man kalde mixed media skulptur, vil man nok kalde det, hvis man skulle skrive, hvad den er lavet af. Ja. Og hvad med hende, damen? Hun har lavet beton. Hun er, ja. Det er en teknik, jeg har brugt de sidste en hel del år faktisk, at støbe betonen på den måde der. Så kunne jeg godt tænke mig at fortælle lidt om, hvad der hænger rundt om Christellas smukke skulpturinstallation i det her rum. Og de malerier, der hænger her, er så meget ferske valgt for at konstatere det, hun har lavet. De er jo grønne, og det er de, fordi at det er fra Grøn Etage på Ros Torv, som har temaet drømmen. De er lavet på den måde, at jeg har taget afsæt i nogle klassiske malerier, som jeg har blæst op i projektor. Og så har jeg tegnet dem op meget, meget hurtigt med blyant, og så har jeg simpelthen malet oven i det og forandret dem. Det vil sige, at der er nogle citater. Det her billede, det hedder Frokosten, og det er fra et Renoir-maleri, der hedder Bådsmandskabets Frokost. Og der er sådan forskellige reminiscenser af det oprindelige, kan man sige. Forstået på den måde, at det er jo selvfølgelig bare min lille kontorstreg, der udgør det oprindelige. Men det er sådan lidt en surrealistisk frokost, hvor der sker forskellige ting. Man kan se den høje hat fra en mand, der er på vej til at forsvinde, og en kvinde, der sidder og drikker en kop kaffe, og der er forskellige propper, der er forvandlet sig til fugle, og en tiger, der springer, og der sker forskellige ting i det billede. Sådan har jeg gjort med alle de malerier fra Grøn Etage. Billedet her, det hedder bare Hjorten, og det er en slags omvendt sofastykke, synes jeg selv. Det hænger lige ved indgangen til centret, når man kommer op på Grøn Etage på Ros Torv. Og det er et Rousseau-maleri, jeg har maltrakteret på det grusomste. Forstået på den måde, at jeg har blæst det op på lærredet, og så har jeg taget alle bevægelserne fra bladene fra hans maleri. Jeg har så fjernet en divan, og jeg har fjernet nogle andre ting, en fløjtespillende kvinde. Så det eneste, der er tilbage fra hans maleri, det er sådan set den fugl her. Resten er noget, jeg har sat ind. Så har jeg taget et citat fra en tegneserie, hernede fra et kunstneratelier i Paris, og der er nogle andre ting om at udleve sine drømme. Det er fra en tegneserie, der hedder Fantasier i forstæder, om en mand, der bor i et betonhelvede, og derfor så tegner han, eller maler han så alt grønt, og han maler dyr på væggene og forvandler sin lejlighed til en stor savanne, og det lykkes ham lige indtil han mandag morgen klasker imod væggen. Men det er en stor hjort, der møder de besøgende på Ros Torv. Du havde til den grønne port derude valgt drømmen som dit tema. Hvorfor? Det var kom så ud af en brainstorm, vi havde. David Lewis, Christella Bamford og jeg, som sammen har lavet udsmykningen, hvor vi så fik koblet temaer op på farver. Og drømmen tiltalte mig, fordi jeg synes meget af mine malerier, det er en form for drømmebilleder. Altså, de har et eller andet hverdagsrealisme i sig, men der er altid en port op til noget andet, som er sådan meget mere udefineret. Og det her maleri, det er også i den serie, hvor jeg her har jeg taget et Hugo Bosch malerier. Og der har jeg taget en enkelt figur for det, den her person, der slipper en fugl fri. Der har jeg taget for det, og så har jeg lavet min egen baggrund og sat den ind, og så ændret lidt på den. Så det er sådan set baggrunden for det maleri der. Men det er jo bare noget med at slippe tingene fri, slippe drømmene fri. Men man kan sige, at drømmebillederne, de er jo båret af ideen om, at de skal jo selv bestemme i meget højere grad end mig. Så jeg har haft rammer, men jeg har ikke haft så mange sådan definerede, eller sådan, hvad skal man sige, bestemte ønsker til, hvad de skulle handle om.
Havde I helt frie rammer, tøjler til, hvad I ville udsmykke med? Det havde vi faktisk. Altså, det startede med, at vi blev opfordret til at komme med nogle billeder, men som Costello måske også har fortalt tidligere, så synes vi, det var vigtigt at lave et samlet koncept. Og der fik vi faktisk frie tøjler derfra, og så har vi sådan set selv, så er det vokset efterhånden, ikke, og udviklet sig. Ja, for du har jo også orange port, og der har du taget skibet som tema. Ja. Og det tror jeg, vi skal tale lidt om. Ja, det synes jeg, vi skal, for det er rigtig sjovt. Ja, her har vi så skibet. Kan du ikke fortælle os lidt om, hvorfor du valgte det? Det kan jeg godt. Altså, jeg valgte at lave et stort skib til Rostorv, fordi vi under præsentationen medbragte et lysbilledeshow, hvor jeg havde taget nogle billeder fra en anden udsmykning, jeg lavede til det daværende Roskilde Bank, hvor jeg lavede et skib med en hest i forstammen. Og her så valgte jeg så en smuk danserinde. Men skibet er sådan set vokset op efterhånden, for det var det første maleri, jeg lavede derind til. Så det var det, jeg prøvede det hele af. Alle de originalmalerier, jeg har lavet, de er lavet i halv størrelse. Det vil sige, at så jeg bedre kunne få, hvad skal man sige, kontrollere detaljerne og sådan noget. Så skibet inde på Rostorv, det er så 8 meter langt og 2,5 meter højt. Og jeg skulle finde ud af, hvor højt det kom op, fordi det blev placeret en lille smule oppe, ikke? Og hvor det kom til at sidde, og hvor bilerne tage sluttede og sådan noget, ikke? Hvor høj hun blev, og hvor hun kom til at sidde og alt sådan noget, ikke? Men det er altså et billede, der handler om rejsen i hvert fald, ikke? Og så valgte jeg at sætte skjolde ind. Vi arbejder meget med cirkler på den etage. Sætte skjolden ind, som samtidig markerer etagernes farver. Rød, orange, gul, grøn, blå, lille. Og de markerer samtidig en form for udviklingshistorie for menneskeheden. Fra havdyr til krybdyr til små pattedyr til halvaber til aber. Og så til os mennesker. Vi sidder der i en bil med en pil i hovedet, gennem hovedet. Og det var lige da klimakrisen blussede op for alvor herhjemme i debatten, så tænkte jeg, det vil jeg arbejde lidt med. Alle de her væsener har jo så fået noget, de kan bevæge sig med. Han har fået 7-milestøvler, det er blevet til en flyvemaskine, og fået skøjter og en luftballon. Og gorillaen der sidder og ved at opfinde hjulet. Så du kan nok se, der sker ting og sager. Og herovre, der har jeg jo så anbragt tidsangivelse, så man kan se, hvad klokken er rundt omkring i verden. Når klokken er 1 i Roskilde, så er den 3 i St. Petersborg, og den er 5:30 i New Delhi, og den er 8 i Beijing, og i Hobart kan man også se, hvad klokken er, osv. Og der valgte jeg også nogle byer, som er lidt anderledes end dem, man normalt ser i sådan noget. Ikke? Heroppe er en tidslinje, minus 2008, og den bevæger sig hele vejen igennem. Og her har jeg så en vis herre anbragt, og det fortsætter ud der. Ikke? Og så er der så masser af forskellige ting og sager undervejs, som du sikkert undrer dig over, hvad er. Ikke? Men alle tingene her har på en eller anden måde, der kan bevæge dem fremad. Altså kufferterne har fået vinger eller hjul, og dyrene har fået håndtag. Der er en hund med håndtag der, og der er hus med vinger og hjul. Og der er en flaske med hjul og med håndtag der, og der er en kanguru, der også kan komme afsted, og der er en kane herovre. Ikke? Og der er alt muligt. Og så så jeg lidt danserindens hår som en form for nodesystem, altså musikken som en bevægelse eller en rejse. Hvor jeg så har anbragt nogle forskellige dyr og ting og sager, som noderne. Så der sker rigtig meget det billede der. Og hun holder en snor i hånden derovre, kan man se. Og den snor, den fortsætter faktisk op på Rostorv hen over elevatordørene i, hvad skal man sige, ens egen forestilling. Og fortsætter ned på det andet maleri, der sidder på den anden side, som er kloden, hvor ridderen fra kloden holder snoren i hånden. Så der er sådan mange ting. Der er også en snor her, der bevæger sig hele vejen igennem billedet. Så alt sammen noget, som skulle handle om en form for bevægelse. Ikke? Så det er mit rejsebillede. Og her er der så som roret på skibet en faldende bil med en darwinsk skildpadde i taget. Så det hænger sammen hele vejen rundt på den måde. Et af de andre billeder på den etage er den figur deroppe, som er et Ikaros-billede. Sin hjemmelavede propelcykel er han på vej op til solen for at forfølge sin drømmes mål på den rejse, han skal ud på. Han balancerer et æg. Han er halv frø, halv fugl, halv menneske, og han har altså nogle... Det er blevet en slags undfangelsesbillede næsten. Så han var anbragt over døren her på Lefløjen, for jeg synes, det var meget skægt at få ham til at cykle op på dørkarmen og tage afsæt ud igennem og op over biskopens bolig og ud mod solen. Så det spiller også lidt med ind i rummet her, han er kommet derop.
Hvad har din idé været med netop det her over for beskueren og i forhold til Rostorv, altså rejsen? Vi har jo snakket lidt om, hvad det er for en type oplevelser, eller hvad det er, hvad skal man sige, der ligger, man kan få på Rostorv. Og det er jo, der er mange tilbud derinde, og vi vil jo gerne lægge nogle lidt mere eksistentielle ting ind i alt det der med, at det er jo materielle ting, ikke? Her på væggen her, der er en række små papirbilleder, som er en del af en idébank og en optakt til den her udstilling, og de har så fået deres egen selvstændige placering her. De er jo en del af, hvad skal man sige, hele ideen med udstillingen, at vise en udvikling fra skitser til store, færdige udsmykninger. Og derfor har vi så i det sidste rum anbragt det, man kunne kalde skitsearbejde. Indrammet og hængt op eller stillet i form af små skulpturer. Så det kan vi gå ind i. Det her er så det sidste rum i udstillingen, som er et sort-hvidt rum. Udstillingen slutter med et sort-hvidt rum, som den startede med et sort-hvidt rum, for ligesom at ramme det hele ind. Jeg har skrevet i de små skitser her, H-E-L. Ja, sådan helt. Og herinde er der små tegninger, og der er små skulpturer. Udstillingen er her på Paléfløjen til den 1. april. Og i den periode vil der være en del arrangementer her. Vi laver en natteting den 20. marts, hvor vi mørkelægger udstillingen, hvor der skal ske en masse forskellige spændende ting. Så har vi et foredrag ude på Rostorv. Det har vi på fredag allerede, den 24. Så er der et besøg hjemme i vores eget atelier i perioden, hvor man kan komme ud og se vores rammer for, hvordan de her ting er opstået. Så alt i alt skal der ske en hel masse ting, og vi synes jo, det har været rigtig spændende at få lov at udstille her på Paléfløjen. Det vil jeg gerne sige tak for. I øvrigt så kan man jo gå ind på Paléfløjens hjemmeside og se dato og klokkeslæt for de forskellige ting, der skal ske. Velkommen til